Jeg hedder Clara Bust, og jeg er sanger, og jeg synger hovedsageligt jazzmusik. The morning sun appears, the darkest night has gone away, a new day and a new... It's Happening Again er en sang, som jeg har skrevet sammen med Francesco Calli, som er min mand, og som også er pianist og arrangør af pladen Here's to Love. It's Happening Again betyder, det er ligesom, at man bliver forelsket. Den måde, man bliver forelsket et lille barn på. Og man ser det ikke rigtigt. Man skal lige sådan møde de der små væsener først, og så bang, så bliver man forelsket. Så det er det, titlen It's Happening Again, det er det, der ligger i det, kan man sige. Så den handler simpelthen om mine 3 drenge, da de var helt små. You're getting closer to the secrets hidden deep inside his soul, and towards a great unknown. Jeg synger det, jeg tror, man vil betegne som mainstream jazz. Det er meget harmonirig jazz, og det er med meget fokus på melodi og selvfølgelig på tekst. Det er musik, som rummer nostalgi og længsel og melankoli, men også stor livsglæde og kærlighed. Og det er altså sådan nogle ting, som jeg synes som inspirerer mig, og som giver mig lyst til at udtrykke mig, kan man sige. And everything is new, an undiscovered ground to conquer. So step by step. Vinterjazzen kan noget helt særligt, fordi den er spredt ud til hele landet også. Og så er det bare fedt at skulle ud og spille koncerter, når hele byen summer af jazz, og alle mulige andre også er ude at spille. Det er noget særligt at være med på de festivaler, fordi der er rigtig mange mennesker, der går ud og hører jazz, som måske i løbet af året ikke kommer ud og får hørt så meget. Og så er hele jazzen repræsenteret, alt hvad hjertet kan begære. Hidden deep inside his soul.